Det der er mit fyrværkeri 2014 til 2015. Her ser vi 6 skud Supreme 5 med 25 skud i. Her ser vi 25 skud fra festsortimentet. Og her ser vi et 6-8 skuds bomberør. Her ser vi 45 skuds bomberør. Her ser vi 6 vinkelbatterier med 21 skud. Her ser vi 36 skuds batterier med rimelig meget krudt i. Her ser vi et meget mærkeligt batteri med 15 skud i. Der er placeret sådan lidt mærkeligt med de der skud. Jeg ved ikke helt, om det er et vinkelbatteri. Her ser vi 18 raketter, 1,5 tommer med 20 gram i. Det skal lige siges, at alle info det kommer ned under i beskrivelsen. Her ser vi en Supreme 3 med 30 skud i. Her er der en Falcon med 30 skud vinkelbatteri. Jeg har taget emballagen af, så man kan simpelthen ikke se, hvor meget gram der er i. Her er der 16 skuds Nordic batteri fra sidste år med rimelig meget krudt i. Så er der lidt kanonslag. Køkkenruller og trekanter. Her er der et overskud af det. Der er 6 Supreme sortimenter fra Bilka og 6 Fest sortimenter fra Harald Nyborg. Alt i alt er der for små 3.000 kroner i værdi, men jeg har ikke betalt så meget, på grund af at der var rabatter. Alle info ligger nede i beskrivelsen om hvor store de er, hvor meget de vejer, hvor mange skud der er. Grunden til det er, at folk er fuldstændig ligeglade med det info. Altså nogle er, og andre er ikke derfor at gøre det. Jeg undskylder for, at min stemme er helt monoton, og jeg er satme syg. Der kommer også en par 2 senere, den 31. december. Desværre. Som sagt er der købt for 3.000 kroner. Der er 6 sortimenter af festsortiment, batterisortiment fra Nyborg. Og så var der 6 sortimenter af det fra Bilka, Supreme sortiment eller sådan noget lignende. Der var rabatter på begge sortimenter, og jeg tror at jeg har betalt 2.500. Igen undskyld for min stemme, jeg lyder som en eller anden fucked up dude. Nå, jeg håber alle får et godt nytår. Hej.